Vi har lige hørt Malene Nørgaard fra Danske Bank tale om innovation og singularity osv. Hvad tager du med fra det? Ja, Malene rammer overhovedet på sømmet i forhold til den udvikling, der står for døren. Og jeg synes, at hendes eksempler især var sådan ligesom magien, hvor man kunne mærke stemningen, den der, okay, printe en bil, de der brilleeksempel, synes jeg især var interessant, hvor man kunne tage en iPhone fra det ene øre til det andet øre, og så rent faktisk få målt brillen, men også styrken i forhold til øjnene. Eksempel, jeg ikke har hørt før, men de andre har hørt meget efter, det er guld, det der. Hun er super dygtig presenter også, så det var rigtig fedt. Der er ingen tvivl om, at det er fantastisk, men tror du ikke også, der er en lille gnist af noget, hvor man tænker sådan, ja, det er meget godt, men om 5 år? Jo, helt klart. Det kunne du også mærke på, når sagen skulle reagere. Altså det her med, hvad synes I gik det for stærkt? Der var sådan, altså normalt reagerer folk og svarer. Jeg kunne også mærke, at folk var sådan lidt, om det var fordi, de var savet midt over, eller blæst bagover, at det her, det går stærkt, eller kommer det også til at ramme? Og der synes jeg, hun gjorde det godt med det her frisøreksempel fra Kolding, der sagde, det kommer ikke til at ramme mig i min industri, men det kommer så også med et godt eksempel på, det kommer det også til inden for ganske kort tid. Så jeg synes, hun var rigtig, rigtig god til at adressere den her tvivl måske også, som kan ligge i nogle mennesker. Thomas Vedel-Vedelsborg, han har jo forsket i innovation, og hvad det er for nogle processer, hvor er det, vi begår nogle fejl og sådan noget. Det ved du også en masse om, men var der noget nyt, du tog med dig fra ham? Jeg synes, det er godt altid at få struktur på. Nu har jeg læst hans bog, og jeg er rigtig glad for at møde ham også i dag. Han inspirerer mig meget. Jeg synes, den måde, at han ikke bare kigger på teknologien, men også kigger på organisationen og den kobling, der ligger mellem markedsforståelsen og intern forståelse, synes jeg var rigtig, rigtig interessant. Jeg synes, hans eksempel med en kuffert, hvor han siger, hvad bliver det næste trin? Og der synes jeg, koblingen til Malenes var rigtig god, ved at der er faktisk en, der svarede i publikum, der sagde, at man måske fik 3D-printet de ting, man skulle bruge på den nye destination. Det kunne jeg godt lide at se, og det kunne jeg også se Malene, stod lige ved siden af Malene, og Malene var fuldstændig, hun synes, det var verdensklasse. Der var ligesom en, der havde taget hendes principper og hendes filosofi i forhold til det. Så, men Vedelsborg, jeg synes, at hans evne til at kunne kommunikere, at idéer, det kommer vi ikke til at slippe op af. Starbucks eksempel, hvor 100.000 kunder og medarbejdere kom med idéer, og hvor mange var det, der rent faktisk blev realiseret? 202. Og så viser, når man dobbeltklikker de 202, fandt man ud af, der var ikke så meget værdi. Det var at få en eller anden frappuccino tilbage eller andet. Så jeg synes, det var rigtig, rigtig godt at se den her, også, skal man sige, den modsatte side af det, som måske også Malene siger, ja, vi skal også passe på, at vi ikke innovate and die, altså vi faktisk innoverer os ihjel. Det synes jeg også var rigtig interessant, og så var det sjovt at komme på til sidst, det ligesom skulle være metoden til det også. Nu var det jo en masse mediefolk og en masse reklamefolk og en masse af deres kunder, det vil sige marketingfolk, der sidder derude i felten. Hvorfor er hele den her tænkning omkring innovation, hvorfor er den overhovedet vigtig for dem? For de skal jo bare kommunikere de andres innovation. Ja, det kan du sige, eller også så kommer de måske til at komme i hovedet af nærheden af de produkter. Altså jeg synes et godt eksempel er sådan noget som sminke. Altså, der kan man jo fuldstændig springe hele det der led over, der hedder detail og retail, fordi at man kan 3D-printe sminke. Så kan man sige, der tror jeg, det er vigtigt at forstå dagsordenen om, hvad er det, vi kommunikerer. Er det så til hjemmeforbruget i forhold til den her 3D-printning af sminke, eller er det i forhold til Revlon nede i magasin, eller går vi et skridt længere tilbage også der? Det synes jeg bestemt er vigtigt for dem at forstå, for det er dem, der skal pushe og drive produkterne ud i markedet. Så afgørende for dem at vide. Og det kunne også mærke på dem. Jeg kunne mærke også, dem jeg lige har talt med efterfølgende her, at det var ikke noget, de bare sådan lige lyttede på. Det var noget, de godt kunne mærke. Der er en anden dagsorden, når der kommer til at ske noget nyt. Det jeg var især betaget af i dag og optaget af, var, at jeg var sidste person i en speakerrække af 3. Først Malene, der sætter dagsordenen på den her hastige udvikling, der sker inden for alt fra 3D-print, artificial intelligence med videre. Så går Thomas Vedel-Vedelsborg på og ligesom at ridse op omkring, hvordan organisationen skal med, og hvordan den skal med. Og det, jeg godt kunne lide at komme på som den tredje, det var, at folk sad med svedige hænder og sagde, det går stærkt der. Hvad skal vi gøre? Og der var det prototyping præcis netop går ind og adresserer, jamen det er lige præcis at få testet meget hurtigt af, fordi mulighederne kommer du ikke til at mangle. Det er et smorgasbord af muligheder, der kommer til at stå. Men du rent faktisk ved præcis, hvad for nogen vi så skal investere i dybden i. Altså den her eksperimenterende først, for at finde ud af, hvad for 80% der vil fejle, folk kan lave de større investeringer senere. Og det er også det, som folk feedede tilbage og sagde, den der eksperiment, det kunne de især godt lide her. Og det tror jeg også, vi får til mediefolk. Jeg tror, det er noget, der fænger an. Og de forstår rent faktisk også, at det er et hverdagstaler, en hverdagsting for dem.